det var det, at vi gjorde klæden af fjordremer og startede superneje havsted foran afdøse Birkum. Det er nu gang, så ser vi bilen herfra. Nummer 21 fik vi ind over målstregen. Camilla Møllebro Petersen. Lene i spidsen har hun været der. Ved ikke om publikum har lagt mærke til. Hun har også kræfter til at løfte armene over styret og strække dem i vejret som vinder her. Det er sikkert været meget krævende for nogle af de andre i den hårde rute netop her. Jeg kan ikke.
så det skal nok gå. Et godt billede, hvor jeg er samlet på podiet. Så glæder vi os også til at se de stærke U13 piger, og Amager kan blive ved med at nominere så meget på resten af vores Randers Bikeway cykel etapeløb. De var knaldgode til det. Det ligger lidt pres på dig, men lad os nu lige se, hvordan Camilla kan få åbnet en champagneflaske. Og den er ganske uskadelig. Der er milde dråber i, så selv vores U11 rytter har kunne indtage de gode varer. Så det er ikke noget, der har betydning for dagens og de næste dages løb. Stærke damer, Camilla Petersen, Maria Milman, Pernille Mathisen, Team BMS Bæren. Stærke danske pige, dame, rytter. Vi glæder os til at følge jer videre i Randers Bike Week her de næste 3 dage. Og desværre så er podiet lidt vådt. Det er ikke noget, vi har bestilt ovenfra, men så går det.